Kommer du? Kommer du? Jeg har sparklos. Nu Jeg har er jeg klar. sparklos. Jeg har. Så kører du bare. Så kan jeg også lige holde øje med det der skide mønt der. Ja, så vil man se noget sick driving her. Åh, jeg har bare et kæmpe rødt arve på min fod nu. No! Ja, weirdly shit, der var jeg med her. Det så du ikke, vel? Jo, og jeg sætter oven i købet på Twitch også. Ja, det er der åbenbart også lige seks andre, der gør. Det er okay. Det er godt, jeg lige får sagt. Jeg skal lige dræbe den der mit der. Det er godt, jeg lige når for sagt. Skal jeg lige se noget sick driving, og så... Ja. Bum. Lige ved at kende. Total professionel, det der.